Godt. Vi vil så lave bevis for kosinusrelationer. Og det gør vi ved, at vi har en trekant her først, som vi så har delt op i to for at få en højde, og dermed to retvinklede trekanter. Og det vi så gør, det er, at vi bruger Pythagoras sætning til at sætte de to formler op for at udregne højden i de to trekanter. Og det er altså sådan her. H i anden lige med Fordi det er x b i anden minus x i anden. Det er så for at udregne højden i trekant ADC. Og så gør vi det samme i trekant ADB. Og der er det h i anden lige med c i anden minus a minus x i anden. Og de to udtryk, dem sætter vi så over for hinanden, så det kommer til at være sådan her. Det er samme som sidste. Med igen. Og så vil vi gerne ophæve den her parentes, og det gør vi ved her. Minus parentes. Og det er jo ikke engang sikkert, at det er der værdi, minus 2x. Og så skal vi så have ophævet den her minusparentes nu. Det gør vi så her. Minus a i anden minus x i anden plus 2a x. Det kan du sige, det er hvor den allerede er lavet om. Så kan vi se her, at hvis vi plusser x i anden på begge sider, så fjerner vi den. Og det kommer til at stå b i anden lige med c i anden minus a i anden plus 2a x. Og så vil vi så have isoleret c, og det gør vi ved at lægge a i anden til på begge sider og trække 2ax fra på begge sider. Så kommer det til at stå så her. C i anden lige med a i anden plus b i anden minus 2ax. Og så tager vi cosinus til c. Den hedder cosinus til c med x over b. Og så vil vi isolere x. Det kommer så til at give b gange cosinus til c lige x. Og det sætter vi så ind på x's plads herovre i ligningen. Så det kommer til at se sådan her ud. Sådan der. Skip.
Fuck lige op igen. Tag din der juice, Magnus. Ja, den er også bedre. Det lader jeg også mærke til. Godt, I har sagt flere gange, at I skifter, så jeg sagt det. Ja, kan I ikke bare smide den der væk? Hvad? Det gør det nok. Det går rigtig godt, Pau. Tak. Okay, vi sætter det her ind på X-Fans. I den der. Stor B. Og så når vi skal ophøre parentes. Det går kun 10 minutter, så kan I komme ind. Og så går A i anden, og A i anden. Det går så ud med A i anden, så der kommer til at stå. Så der bare kommer til at stå B i anden, C i anden, plus A i anden, plus 2A C gange cos C B. Og så har vi isoleret væk. Ja, vi kender en vinkel i den her trekant, og så kender vi 2 sider. Så der vælger vi så at bruge de kosinusrelationer. Og her er det C, vi gerne vil have fat i, så det er den her formel her, vi bruger. Og så er det så bare at sætte tallene ind her, så der kommer til at stå. Dermed vil det være 180 minus V. Dermed kan vi sætte 180 minus C her. Yes. Og så er det så der, vi tager vores lommeregner. Så regner vi det her ud. Det vil sige, at der kan vi sige, at 180. Hvad kan vi sige? Hvad kan vi sige, at 180? Det skal ikke til at være kos minus. Bare kos. Yes. Så får vi C anden lige med 32,12. Og nu vil vi så skal bare have C, så den ikke er anden. Så gør vi sådan her. Får den godt det her. Er lige med V gange sinus. Så får vi så C lige med 5,67 ved hjælp af vores kosinusrelation.